Hører stemmer, det er ikke nødvendigvis noget godt tegn. Hvor er det, vi har lys, det er her. Okay, så kan I se mig også nu. Det er godt. Ja, jeg bliver ikke mere klar, end jeg er nu. Jeg hedder Søren Visby. Jeg er den ene af hjernehalvdelen i det flyvende kuffertivus. Jeg er også, som man kan se på billedet her, lillebror til en storebror, der hedder Lars. Ham vender vi lidt tilbage til senere. Jeg skal tale om min indre næse i aften, men jeg skal faktisk sige lidt mere om storebrødre først. Fordi i det flyvende kuffertcirkus, der har vi også et begreb, vi kalder storebrødre. Og de skulle gerne komme nu her om et øjeblik, fordi jeg troede ikke, at de billeder der. Det gør jeg måske godt. Der er gået 20 sekunder. Nå, men vi har et begreb, der hedder storebrødre i det flyvende kompensiv, så det begreb, det dækker over, at nogle af de kunstnere, som vi læner os op af, nogle af dem, og dem har vi, så har vi en af dem, nu er det billede, det kommer her, der har en af dem, han sidder lige hernede, det er Carsten Højen. Vi har en helt lande af andre forskellige storebrødre. Sådan nogle storebrødre, de er rigtig gode at have som inspirationskilde til, hvordan man kommer videre i sit kunstneriske virke. Og hvis man skal følge en analog med brødre, så kan man så sige, så den anden halvdel af det flyvende kuffertcirkus, Jørgen Mortensen, han er jo så sådan set også en slags en bror. Han kan så ikke rigtig gå som storebror. Han er nærmest det, der hedder en tvillingebror. Men tvillingebror er den der irriterende slags tvillinger. Det ved den ham, der kom først ud af mors mave, ikke også? Og som nåede alting lidt før, ikke også? Og som sprang ud som fuldtids professionel gøjler lidt før en selv, ikke også? Og så, har det altid været med mig og Jørgen, og ja, det må man jo leve med. Så derfor, så da jeg i 2009 fandt ud af, at selv lillebrødre, de bliver også ældre og får gråt skæg med årene, så gik det op for mig, at hvis det sådan, jeg skulle lidt mere med mit cirkus, så kunne det godt være, at jeg måske skulle sige mit arbejde op og blive fuldtids gøjler. Det blev jeg så, og en af de ting, så ville jeg også have alt det, som min irriterende tvillingestorebror han havde. Og en af de ting, som min irriterende tvillingestorebror han havde, det var en næse. Han har en næse, Hilmar Halmqvist. I kan se ham nede på Gammeltorv. Der har vi lille Hilmar nede. Og så tænkte jeg, sådan en vil jeg simpelthen også have, men det skulle ikke være ligesådan. Det skulle ikke være ligesom Jørgen, og det skulle i hvert fald heller ikke overhovedet være julemanden. Så det var en svær proces. Hvad skal det være? Lige pludselig, så skete det. Jeg vendte flere gange med Jørgen og på nogle bilture. Der diskuterede vi det meget, og på sådan en lang biltur helt over til Næstved, der kom ideen lige pludselig. Fordi at Jørgen han fortalte, at han havde hørt, at nede på Nordkraft, der skulle der faktisk også være julemarked. Og så tænkte jeg, det kunne egentlig være sjovt, hvis det var en næse, der sådan ligesom kunne høre til nede på Nordkraft. Og så kom den simpelthen lige pludselig der midt på vejen, Elnæs. Altså sved hed Elnæs. Og Elnæs, det er selvfølgelig det er en næse, der arbejder nede på Nordkraft. Det er jo pensioneret elværksnæse, ikke også? Da elværket lukkede, så blev han ligesom nødt til at finde noget andet at lave, så blev han så cirkusnæse i stedet for. Men sådan en næse, hvordan ser sådan en ud? Altså, som jeg har sagt, han skal ikke ligne julemanden. Men det der med overholdelsene, det var egentlig meget godt, fordi arbejdstøj, det var da faktisk en meget god idé. Det kunne man godt forestille sig. Der skulle noget arbejdstøj, skulle han jo nok have. Så det fik han. Han fik sådan et sæt fint arbejdstøj. Sådan her. Så var han klar. Eller det vil sige, det var han ikke. Og nu kommer så tilbage det med storebrødre. Det tager vi lige nu her, mens nu billedet det kommer. Der har vi nemlig faktisk. Og det er fordi alt det her isenkram, som jeg har med til Elnæs, så han har bygget rigtig mange ting. Det her storebror jo hjulpet mig med at lave, ikke også? I kan se her, det er et tidligt forsøg på at sætte ting sammen, som ikke hører sammen, ikke også? Det er et tidligt eksperiment. Billedet, det stammer fra 1977, altså den dobbelte syg. Der har vi hele udstyret her, som det også står her. Der mangler så bare lige hatten. Den skal lige ind og finde, den er vi lige herinde her. Sådan. Og den skal lige, der kommer lige noget, det kommer vi lige tilbage til. Det skal vi lige have tændt for den her hat. Sådan, det koster lige, det er ret nyt teknologi det her. Sådan, der og der. Mest afslappet mode, den har, og så skal vi samles her. Sådan. Og så tænker jeg faktisk, at jeg lige som illustration vil lave et lille nummer på Elnæs. Han har jo en masse numre, og der hvor det virkelig lykkes for Elnæs, det er, at han stjæler rigtig meget fra det flyvende kooperativ. Men så har han også fået sin egen nummer, og det skal jo gerne være noget med strøm.
Så derfor tager jeg sådan en startkabel med her. Jeg ved ikke, I kender dem godt, ikke også? Hvis man ikke kan få bilen i gang, så tager man de her startkabler, ikke også? Og så sætter man dem på bilen, og så starter den der, ikke også? Pum, siger det. Problemet med de startkabler, jeg har her, det er, at de faktisk ikke er lige lange. Og nu skal jeg nok gå over i lyset, så I kan se noget igen. Fordi de er nemlig, som man kan se, overhovedet ikke lige lange, dem her. Eller det vil sige, det er så ikke helt rigtigt, fordi der er faktisk en af dem her, der er lige lang. Den her er lige lang, hvorimod at den her for eksempel, den er simpelthen lige kort nok. Og så har vi den her, den er lige godt for lang. Og så nu har jeg så anbragt dem her således, at de tre ender de er lige lange. Men hvorimod resten af dem, det så ikke er lige langt. Men hvis man nu gør det, man samler enderne herop alle sammen, så kan man få alle enderne til at mødes herop. Og så er alle seks ender af de her startkabler nu faktisk lige lange. Og så er det så bare, at man lige kan, så kan man lige, så, og så lige lave sådan et træk her, og så bliver de alle sammen lige lange alle sammen, og det kan vi se, ja. For eksempel for den her, den er lige lange, og de her to, de er også lige lange, ja. Og sådan har jeg endelig, sådan har en hel mand, og han har brugt nogle store numre, og så har han også sådan nogle helt små numre, og det kan jeg lige et hurtigt eksempel på her, det har vi, der er ikke alle, der kan se, jeg kan lige holde den her, så man kan se det lyset her, det er Spider-Man på madkassen, og det er fordi, at han er også en slags kravlenisse, ikke også, nu, der kommer lige det, og det er meget i forhold til, nu holder Martin det om permakultur, jeg kan altså også godt lide det der CO2-neutral, her har vi et stykke madpapir, ikke også, og så, kører det bare, den tager vi lige en gang til her, det kører lige rundt her. Ej, det er pigtigt ikke rigtigt, det tager vi lige sidste gang her. Jeg ved den ikke, den skal. Sådan der. Yeah. Ja, den sidste ting, vi lige skal præsentere, den var han allerede der, men jeg har taget ham med herovre i levende live. Det er jo simpelthen sidste års tiltag for Elnæs. Han skal jo finde på noget roligt nu. Han skal finde på noget nyt hver år. Nu slås vi altså godt nok lige med tingene heroppe her. Det er fordi, vi helst ikke udlægge scenetæppe og alt sådan noget. Sådan! Nu lykkedes det faktisk mere eller mindre at få ham frem her. Ja, det er... Ja, nu skal vi lige tæt. Sådan. Ja, så har vi ham her. Han hedder, hvis nogen skulle have tvivl, han hedder Kennedy. Nej. Det var Kennedy, den om Rudolf. Og Kennedy, han er her. Ja, og der kan jeg godt lige se, at nu kommer sådan, det er faktisk lige det næste sidste billede her. Og det er fordi, det er så dejligt, at for en gang skyld, så kom jeg først. Men efterfølgelig så fandt det så et andet motoriseret rensdyr, eller hvad det nu er, nede i Åbyhøj, nede i Aarhus. Så det var rigtig godt, at jeg havde noget at lave Kennedy på det tidspunkt. Og så bare til det her sidste billede her, det er jo bare, at jeg var lige nødt til at være med. Ellers så vil jeg sige, at Elnæs, han kan jo træffes nede på Nordkraft i hele december måned. Der huserer han nede på julemarkedet dernede på Nordkraft. Ja. Tak.